Et meget specielt forskningsprojekt fra Odense ser ud til at blive en international succes. De sidste 3 år har dansere, kunstnere og forskere arbejdet med dans, man kan se, smage, dufte, høre og mærke. Det er en stor dag for Ingrid Christensen. I dag skal verden se, hvad hun og resten af kompagniet har opnået. For mig det betyder lidt ligesom et bryllupsdag, hvor der er rigtig mange følelser på spil. Hvor der er mange drømme, der går i opfyldelse lige pludselig. Hun står bag det unikke forskningsprojekt Sans og Dans, hvor dansen møder videnskaben for at udfordre sanserne. Forestillingerne har været vist i Kina med stor succes. Både ingeniører, forskere og designere har været sammen om at udvikle projektet. De har arbejdet med børn, blinde og brugt nye teknologier. I dag er ca. 70 interesserede og samarbejdspartnere fra flere steder i Europa mødt op. Det er sådan duften af mojito, og jeg har fået den godkendt hos Pernod Ricard. Ideen er at bruge alle vores 5 sanser i dansen, også lugtesansen. Rigtig dejligt. Utroligt. Man laver en luftstrøm, og så putter man noget duft på. Duftolie eller noget andet. En eller anden form for materiale, der indeholder duft. Til forestillingerne har forskerne fået opgaver, de aldrig har løst før. Ingrid har haft nogle helt tossede krav, jo sådan med smil på til dufte. Hun har sagt, at det skal dufte af metal. Og metal er et af de materialer, som per definition ikke dufter. Men det var sådan hendes måde at udtrykke angsten. Så skaber vi det mest sublime for os. Mest sublime. Og for dem, vi kan bruge os som case og som en anden indgang og adgang til at arbejde og forske på. Og det er det, der er super spændende. Forestillingen Bird Love har været vist rundt omkring på havne, strande og parker og kan spilles på asfalt såvel som sand. Den har også sin særlige duft. Der lavede vi duften af gummi, fordi som Ingrid sagde, nu er det legende. Og det er den med anden, der gik rundt i sådan nogle svømmefødder, så vi lavede duften af badebassin. Og det er sådan noget, der skaber fra vores barndom en association til leg, til legetøj, gummilegetøj, badekar, sådan nogle ting. Men er det ikke nok bare at se de her dansere klædt ud i de her ting? Hvorfor skal vi dufte? Det er altid nok at se det eller lytte og sådan nogle ting, men det er bare endnu mere fedt, hvis der også er duften med, fordi det giver autenticitet til det.